Okay. Hej og velkommen til Bilball i Mindplex. Det står faktisk der, så det behøver jeg slet ikke tænke på. Okay, jeg skal lave en aliens. Okay. Jeg laver cookie. Jeg Du laver cookie. jeg skulle sige, du kunne bare lave mig. Ja. Det er ikke godt, du giver mig ret. Ja, Hvad fordi fanden, det hvordan er skal smart. jeg bygge? Fordi det. Okay. Det burde Du ikke kan, være så Kasper, du svært. kunne jo bare bygge mig. Jamen, det er også det, jeg vil. Det er bare roligt. Jeg nåede at lave den. Nå, og velkommen tilbage. Den er bedre end min, så den er ej, den er faktisk god. Den er faktisk good, ja, det bliver jeg også sige. Det er faktisk en god en. Så er det nat. Wow. Det er kaos og drej. Du lavede en god en. Jeg kunne bare forestille mig, det er det Kaspers. Næh, næh, næh. Jeg kunne forestille mig, det er Kaspers. Så vil jeg ikke sige Og nat. det er ikke Kasper, sig nu. Okay. Hvad? My eyes bleeding. Ja, det tror jeg også. Prøv at se, mit blod lægger ud over det der. Ej, ej. Hvor har jeg glemt det? Tak. Er rapport 100%? Hold da kæft. Jeg ved ikke, om Hold det da her er kæft, hvem noget. det? Det ligner da en aliens, det der. My eyes are bleeding. Hvor er det tavle? Det er min. Jeg tænkte nok. Det er lige virkelig en pæk. I'm top, når det lige virkelig en pæk, nogen der også på, eller noget lignende. Det skal jeg lave næste gang. Hvis jeg får alien, så skal jeg lave en pæk. Ah, okay, det var undsagt. Jeg synes ikke, det ligner en pæk, men også. Jeg synes, det ligner hvad? Et juletræ med grænkåler eller noget. Det ligner en rummand i stedet for. Ah, jeg synes, det er meget godt. En Men creeper? halvfærdig. En halvfærdig creeper? Den er okay. Nå, men hvad hedder det? Jeg undskylder meget for min sprogbrug i dag. Det er sådan lidt. Det er okay, vi er vant til det. Ja, det håber jeg da. Ja, vi er Og vant. Det er ikke for at fornærme nogen Og igen, overhovedet. hvad er det? My eyes bleeding? Det er en uge. Det er så okay. Altså, jeg kan godt se, det er en Ej, den er rumskib og så en creeper nedenunder, men det er jo ikke en aliens. Man skal bygge en aliens. Jeg tror det er en UFO, der skal sidde og spænde en creeper op. Ja, okay, ja, det skulle jeg nok have trykket på good eller sådan noget, så. Ja, okay, my eyes bleeding, den har ikke nogen hoved, det der. Jeg har heller ikke så vildt med den, må jeg sige. Fuck, jeg kan se, at jeg har lavet en til fejl. Du har klemt din hoved. Jeg er ude over det. Okay, den er god, den er god. Åh, den er god, den der. Det ligner en frø. I det mindste endte min ikke ligesom din, Kasper. Det er fra, hvad hedder den, Foxy, hvad fanden hedder den, Do the Barrow, hvad hedder den, hvad hedder den? Åh, jeg ved godt, hvem det er. Det er,
Ja, det er en Nintendo-spil. Ja, okay, det fortjener den. Det fortjener den helt sikkert. Vi har haft to. Vi har haft to ud af, jeg ved ikke, hvor mange, som sprang i luft. Okay, min. Selvfølgelig skal man ikke brænde Og det. Det er lidt velkommen mange. tilbage til Bilball. Vi er kommet til anden runde. Så lad os se, hvad vi skal bygge. Vi skal bygge toys. Og okay. Jeg bygger station. Og igen, hvad? Okay. Gør det kan. Det håber jeg på, at folk fatter. Jeg håber også. Ej, min lige noget at slikke på. Nå, hvad er det? Fedt det, fedt det. Hej og velkommen. Nå! Åh, legetøj. Den er faktisk meget sød. Jeg synes bare, lige nu meget Jeg er nødt til demonstreret. lige at have min headset til at vende sådan her, så kan jeg nemlig høre mig selv, så jeg ikke snakker alt for højt. Det er ret sødt. Åh, hvad er det? Det er en dope. Uden øjne og... Der mangler nogle øjne, ja. Men det var for sådan en rigtig gennemtænkt en. Me. Jeg for... Altså, du ved, hvad for en jeg har lavet, så... Ja, den, der den kan jeg her. ikke se, hvad er. Det kan jeg for eksempel heller ikke, det er derfor, jeg tror, det er din. Jeg har så bleedinger. Jeg vil prøve at sidde på den, når den springer i luften. Nå, okay, det gør den ikke. Jeg får også en af de andre spaner. No, cute. Det er vel legetøj, så det er okay, I guess. Jamen, jeg tror, man kan lave, hvad man vil, altså. At altså, jeg laver en man regnbue. Kunne også lave en dildo, det er også en slags legetøj. Ah, det er et legetøj for voksne, ikke? Så tys. Ligesom ham her. Okay. Han har lavet noget. Jeg ja. Aner ikke, hvad det er. Det ligner lidt en nøgle. Hvorfor er der ikke noget, nøgle. Som er eksploderet? Det ligner en tandbørst. Det er min. Det er min, den der. Jeg prøvede at lave nogle Lego-klodser. Nå, det var den, jeg var fanget ind i. Den er faktisk godt. Og jeg fløj på en af de andre spinner, så var den et de på. Har da fanget dem. Og det er Lego. Det er det legetøj, altså. Og den sprang da ikke i luften, altså. Og jeg er bare glad til at se min. Der kom den. Det er så ikke en skid noget med legetøj, altså. Jeg skulle da slikke finde den, hvor børnene gør. Det er da ikke legetøj. Hvem fanden går rundt og leger med slikkepind? Du søj. Altså, undskyld den, nej. Søj. Det er Woody. Du var fucking glad for at se. Også lot. Okay, hvad har det her med legetøj at gøre? My eyes are bleeding. Ej, jeg synes også, slemt synes jeg ikke, den er. Jeg synes faktisk ikke, jeg har oplevet nogen sådan dårlig. Okay, det passer så ikke. Så var dårlig end min? Eller hvad? Ah, nej, fordi din dem var forkert. Det er en pokeball, det der. Den tænkte jeg selv på, at jeg ville lave, fordi det kan jeg jo huske i min barndom. Jeg fik lavet min egen pokeball.
med. Ej, jeg nåede ikke at vugge den med. Jeg kunne ikke se, hvad det var. Og på nærmest, jeg skulle have vundet mig af bleeding eller noget. Okay, hvad for en plads kom jeg på? Jeg kom på 1, 2, 3, 4. 4 pladsen. Så kom jeg på 5. pladsen. Så kom du på 5. pladsen med rimelig gode point alligevel. Så ja. Det blev ikke dårligt, altså. Fuck, det var godt det, det var da sjovt. Nå, nu vil jeg prøve at gøre selvmord igen. Nej, Kasper, nå, jeg kommer... Jeg vil være bilder. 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 Det vil også være. Der er en dinglud. Kasper, jeg har svaret. Okay, 2 plus 2. Fuck! Hvad skal du? Cookie? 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 Hvad skal du? Jeg kan ikke svare. Jeg kan ikke svare. Mit liv er... Nej, hvor er det? 2 plus 2 er lige på 4. Kvadratrummet 624. Så kommer vi godt i gang. Okay, vi kan også stande på dansk. Okay, hvad er... Hvilket tal giver gangen med sæson giver? Hvem kom først? Høne eller en? Ikke. Nej. Ingen af dem. Et lysfoster. Det kan jo høne. Lidt? Jo. For hvor kan vi ikke få? Høne, det er udviklet. Ja. Familie. Jo, men nogen må jo have lagt æg. Nogen må jo have lagt æg. Wait a minute! Supposed to be my pentakill, what did you do to me? I killed a no one, two, three, four champions. I can't believe you're trolling. No, it was supposed to be my pentakill, what did you do to me? I killed a no one, two, three, four champions. I can't believe you're trolling. Nej, jeg nåede ikke til sidste blok. Jeg tror, din bliver bedre end min. Den er god. Nej, for standard me. Næ. Jeg trykker også på gut. Det er en familie. Okay. It's okay. Faren blev ikke fedt. Faren blev ikke glad. Han var den løs for at stoppe. Og jeg mit sprog. Som sagt, ja, igen. Det er overlevet nok. Jeg får redigeret det væk. Jeg tror bare, jeg siger det i slutningen af videoen. Ej, det er sjovt. Når man lige står sådan her, så ser det ud, som om der ryger vand ud af hendes hår. Nå, altså, jeg magter ikke engang med vote længere. Okay, det er lige en 2 børn og en... Er det en orm? Lad os få den lade. Wow. What the fuck? Okay, det er en meget, meget skræmmende baby. Jeg tror, det er lidt mere skræm. Altså, er det brysterne, der prøver at lave? Kasper, du står lidt smidt på den. Det er meget hund. Nej, Kasper, du har... altså, nej, det er lidt ulækkert, vil jeg nok mene. Ej, hvor er der mange, som har bygget det her? Ja, derfor jeg ikke gør vågen altså, længere. Altså, jeg har en chance for at vinde, måske, hvis folk lige ser bort fra, at det er grimt. Det har jeg også. Altså, jeg kan ikke engang vurfe, det samme hele tiden, stort set. Det er min. Jamen, jeg skal sige, er det din? Det er min, det er. Men jeg kunne ikke lave en sådan, og min hus, den er helvede, så... Den er amazing.
Det synes folk ikke. Jeg kan nemlig ikke synes, det synes synes folk. Hov. Hvorfor er det, folk bygger så meget brød også? Ej. Altså, jeg giver dem sådan en it's okay eller good, fordi det altså, de har prøvet at lave noget, ikke? Så i det mindste har de ikke bare lavet en pik, fordi de ikke har fået kunne finde ud af noget. Det er min. Hvordan fuck har du lavet børn? Jeg højreklikkede på den, og så var jeg valgt den stav, der var helt ud til venstre, som var gul. Der var der ikke en stav, da jeg skrev det. Du skal ikke skrive det. Jeg kiggede, der var ikke nogen stav. Og farmand har ikke nogen hede. Den hovedløse rytter. Hvor er skræsker henne? Ja, det var det, man skulle lave. Jeg bliver skubbet væk. Kæft, jeg fanger i hjørnet. Hjælp. Åh, hvor sødt for dig. Ja, faktisk. Ej, nej, den er dårlig, den der. Den er meget cute, men nej. Næh. Så jeg lader være med at kommentere. Det er så okay. Om du kommenterede? Jeg lader være med at kommentere, for den er dyr. Jeg var kommet med noget. Nej, glem hvad jeg sagde, ikke? Nå, han er da lavet en lille hund i det mindste. En hund? Hov. Nå! Lige med en, men okay. Nej, jeg skulle ikke vågne! Nej. Det var mig, altså, det var fordi, jeg havde den der vågne. Jeg havde den bedste af den alle, som glas hånd, ikke? Og så prøver jeg højreklik på knappen, og så kommer jeg til at vågne. Hvor er min henne? Jeg ligger som nummer 2! Nej, jeg ligger som nummer 3! Jeg ligger som nummer 1, hvis du vender det om! What the fuck? Okay. Okay, du havde aldrig brugt så lang tid på det, kan man sige, men det indvarer dig fint nok. Familiebillede. Familiebillede. Vi tager en til, vi tager den sidste. Så har jeg den op på 30 minutter. Det kan jeg redigere ned til 15 minutter. Og så kan jeg lige, så først du kan lige sige det, som jeg plejer at sige, og så kan du sige det, som du plejer at sige, og så kan jeg... Hvad fanden vil du sige? Du siger sgu aldrig noget. Jeg siger altid noget, Kasper. Du snakker hele tiden. Kæft, men du er irriterende. Trust me. I'm the total something. Se. Sådan der. Okay, hvad bliver det? Vi skal lave en spørgsmåltegn. Build theme. Godt. Du er der. Build en dildo. Nej. Nej. Det kan du ikke være bekendt. Jeg vil være. Underscore. Wow. Kan man ødelægge det? Ja, nej, det, så bliver det. Det er så okay. Det er en... Er det ikke en af de her gamle guitar? Uger? Nej, det er en... det er en guitar med tre strenge på. Er det det? Ja. Okay, det er et klaver, det kan man faktisk se. Ja, det er en klaver. Det kunne man også lave. It's okay. Angel of Cookies, så. Din navn blev nævnt.
Eller i hvert fald en af dem. Okay, den er god, den der. Han har husket en... Ah, good. Ej, jeg giver den af Mason. Den var sgu genialt tænkt, den der. Ej, jeg giver den lidt okay. Hvis jeg kunne lade det. Okay, der er mange, der bliver ved. Jamen, det er også noget, som man ved, hvordan det ser ud, ikke? Den giver bare... Næh. Den kunne godt have været bedre, tror jeg. Jeg tror ikke, jeg ville kunne bygge det bedre, altså, men fuck nu det. Piano! Håber folk kan se... Okay, hvad? Det skulle forestille være en tromme. Er din Kasper? Ja. Hvad kan jeg forestille mig at have så pline? Den sprang da ikke i luften. Ej. Det er også... Okay, men jeg også... Det var det, jeg skulle sætte på. Jeg kan se det i klaver, men jeg kan virkelig ikke se, hvad alt det andet er. En tromme eller noget? Må jeg så blive... Hvad fanden er det? Nå, den kender jeg godt, den der. Er det... Det er også en... Det er en banjo. Måske. No. Det kunne være banjo. Må jeg så blive, fordi jeg splitter mellem guitar og en banjo, som du siger. Det er ikke en guitar, det er ikke en guitar, det kan jeg se. Så blød. Se det min. Det er en xylofon. Hvad fanden er det her for noget? Som man hopper op her? Det skal forestille være den der trum, den der stav, man slår på. Man slår med. Jeg nåede bare ikke at bygge den færdig. Jeg klemte stemmen, fordi jeg var helt målløs. Sådan, Kasper. Jeg fik det faktisk at tænke over det. Den får en meget spilling lige nu. Så sidder jeg i spindevæv og venter til at ryge ned. Nej. Du kan også bare flyve. Okay, jeg behøver ikke vente. Wow. Altså, den er ikke grim, men så igen. Det passer altså, ikke jeg reporter ham, fordi det må man ikke lave længere. Det passer ikke til timer, så prøv mig ej. Han blev reportet. Hvordan reporter man egentlig? Bogen. Er der... Nå, for fint. Der er mange, som der bliver smidt ud af sådan noget der. Jeg kommer til at reporte. Det må du ikke reporte. Du må kun reporte, hvis der er noget, som der er... Det var godt, men jeg kommer til at reporte. Jeg skulle lige se, hvad der skete, hvis man højere klikker på den. Fyha. Heldigvis var der ikke så mange, der gjorde det. Og hvor ligger jeg? Nå, okay, jeg ligger meget, meget dårligt. Du ligger lidt bedre. Ja, altså, jeg tror godt, folk kunne se min telefon. Nå, må jeg lige sige noget, før jeg slutter? Ja. Som jeg nævnte tidligere i videoen, I må undskylde, at jeg var så kæk i mit ord i dag, og det er ikke ment for at støde nogen overhovedet. Altså, vi har slet ikke svindt nogen til nære og flødeboller og hvide, som der er ligesom sokker og sneen og sådan noget. Sådan der, så fik vi begge to slag, så fuck med det. Jeg tror bare, jeg var overtræt, men jeg er ikke ment ondt på nogen måde. Nå, jeg er nødt til lige at trykke på lobby, før vi kommer til den næste. Nå, tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Jeg spiller sammen med Cookie. Farvel.